Vi skal nemlig have overrakt den første pris. Og den første pris er årets arbejdsmiljø, som bliver præsenteret af Christina Brugs Jensen fra Business Development, eller som er Business Development og Marketing Manager hos ICM Safety, samt formand for Folketinget, Søren Gade. Vær så god, giv mig en stor hånd. Nå, god aften alle sammen. Jeg har igen glædet mig rigtig, rigtig, rigtig meget til at stå her i aften og hylde jer, som gør et kæmpe stykke arbejde. Og så er jeg indtaget enormt privilegeret og bæret over at få lov til at stå på scenen med Søren og sige, at lige her, der er jeg den erfarne med at dele prisen ud. Og det er nogle super, super dygtige håndværkere, og vi sætter fokus på arbejdsmiljøet og håber, I vil blive ved med at kæmpe for at gøre det bedre. Tak, og selvom jeg er den gammel, så er det den første gang til alting, og det er første gang, jeg står her. Derfor har jeg fået en støttepædagog med, den smukkeste støttepædagog, jeg har set længe, Christina. Og se, jeg har virkelig glædet mig rigtig meget. Det der med arbejdsmiljø, det betyder noget for os alle sammen. Jeg husker, det er 42 år siden, jeg var i lære som håndværker. Jeg blev murarbejdsmand efter min studentereksamen, og jeg dumpede som murarbejdsmand, og det betyder, var jeg gået jeres vej, så har det været dyrere at bygge hus i Danmark, så I skal være glade for, at I ikke tog vejen. Men der var noget, der gik op for mig, og det var, at arbejdsmiljø betyder noget. Efter jeg havde gravet, jeg havde støbt, jeg havde båret sten, så tog murene hjem, og så sagde de, så Søren, nu kan du godt isolere det her hus. Og så tænkte jeg, det var sgu da godt, de der murer gik, nu er jeg bare mig selv. Så stod jeg i kort bukser, og så isolerede jeg med rockwool i godt og vel 8-9 timer, og synes det gik rigtig godt, indtil jeg kom hjem. Jeg havde bare overkrop. Der kunne jeg godt have tænkt mig, der var en arbejdsmiljøpris dengang. Så derfor er det en fornøjelse for mig nu, at vi kan præsentere de nominerede til årets arbejdsmiljøpris. Årets arbejdsmiljø præsenteres i samarbejde med ICM Safety. Og finalisterne er KOD Tømmer og Byggeforretning, Kyget Byg, MC-Tag, Murermester Tim Nielsen, Svart Dysel og Trekantens Elteknik. Ja, spændende bliver det. Og Årets Arbejdsmiljø 2024, murmester Tim Nielsen AS. Det kan jeg sige. Og mens vinderne kommer op, så kan jeg lige give motivationen fra juryen. Årets arbejdsmiljøpris går til en af de mindre virksomheder, der formår at sætte arbejdsmiljøet i system, både ved brug af digitale platforme og løbende god kommunikation mellem ledelse og medarbejdere. Der er konkret fokus på branchens vigtigste udfordringer, f.eks. minimere risiko for fald ved brug af korrekt opstilling af murstilladser og eller platforme, der planlægges med de diverse motoriserede hjælpemidler til at minimere tunge løft og dårlige arbejdsstillinger, f.eks. stenvognen og motorbøger. Og i forhold til bekæmpelse af støv er der gjort en ekstra indsats med køb af ventilationssystem til at supplere de støvsugere, der også bruges til både almindelig rengøring og sug på maskiner. For at sikre læring og fortsat udvikling af arbejdsmiljøet inddrages medarbejderne i beslutninger om arbejdsmiljø og sikkerhed, og arbejdsmiljø er jævnligt tema på møderne i virksomheden. Et af de gode områder, hvor medarbejderne inddrages, er ved udarbejdelsen af tidsplaner, der på denne måde kan blive mere realistiske og dermed kan være med til at forebygge både ulykker og stressende situationer. Til sidst vil vi fremhæve virksomhedens motto, der skal være pænere, når vi går, end da vi kom. En god kultur omkring orden på pladsen vil både være med til at forebygge ulykker og skabe glade kunder. Igen, derfor gik årets arbejdsmiljøpris til murmester Tim Andersen. Nielsen AS. Og inspireret af alt det, som murmester Tim Nielsen AS gør, jeg tror, jeg skal indstille sådan en pris i Folketinget. Der er sgu noget, der kunne forbedres derover. Tak. Men tusind tak. Det er jo mest og alt en tak til vores medarbejdere, som jo
udføre det her i praksis. Og så også tak til vores mini-arbejdsmiljøorganisation, som sidder på Grønland. Og Jeppe og Vanilla, de har været en stor del af det. Så tak til alle. Der skal være pænere, når vi går, end da vi kommer.